Jeg vil være træt af det her. Hvor længe har vi siddet her? Jeg har ingen anelse. Det er heller ikke jeg. Tiden er jo ikke til stede længere. Alt kan pludselig blive så uendeligt og så ligegyldigt. Døden, herr Larsen. Døden. Jamen, jeg kan kun give dem ret, og derfor foreslår jeg, at vi holder fast i udgangspunktet og forbliver dis. Ja, det er jo også noget, de forstår dem på, ikke sandt? Hold fast! Vi kan jo ikke alle sammen være troløse og flamboyante. Er I to sure på hinanden? Det er en længere historie. Skal I da noget? Nej, ikke sådan lige med det første. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvad dem her møller. Har de planer for dagen? Herr Møller. Herr Larsen. Ja.